Sig mig amerikanerne. Nu! Jeg ved ikke noget, jeg siger ingenting. Au. Jeg ved ikke noget. Du siger, at du ikke ved, hvor amerikanernes tilholdssted er. Ja. Men det ved jeg, du ved. Jeg siger ikke noget, jeg ved ikke noget. Jeg ved ingenting. Sig, hvor basen er. Jeg ved ingenting. Kom lidt roligt. Nej. Jeg skal dræbe dig. Nej. Jeg dræber dig, hvis ikke du siger det. Jamen, jeg siger ingenting. Jamen, sig det! Jeg har jo sagt til dig, at jeg ikke ved noget. Sig. Jeg ved ingenting. Af for helvede. Jeg ved ingenting. Nej. Jeg ved ingenting. Sig så, Olli. Jeg ved det ikke. Jo, du kan. Nu spørger jeg dig en gang til. Jeg ved ikke, hvor det er. Fint. Så.